Ja, og nu har vi allerede fået det næste hold op på scenen. Det er et hold, som er sådan lidt små meget på hjemmebane. De er i hvert fald fra Skive. Det er det danske hold Team Coloquick. Og som I kan se her, når han kommer op på scenen, så er der en, der har en trøje på, der ikke ligner de andre, så det har vi været inde på, det skal vi nok komme tilbage til. Vi skal lige have skrevet dem ind, og vi skal stadigvæk huske, at vi skal tage billedet af den tavle, når alle har skrevet sig ind. Lad os begynde fra en ende af med nummer 171, 22 år gammel, Joshua Gudnitz. Med nummer 172, Emil Tovdal. Nummer 173, Nikolaj Mengel. Nummer 174, Axel Bæk Scott Hansen, som havde et ærgerligt løb sidste år, hvor han også var med og udgik efter et styr på første etape. Husker jeg rigtigt? Ja, det var der nok noget om. Med nummer 175, feltets yngste debutant på 19 år, Tore Troelsen. Og det var altså ham med ungdomstrøjen. Så skal vi hilse på en, der er lidt ældre, samlet nummer 15 sidste år i PostNord Danmark rundt. Simon Bak, 24 år gammel. Og så skal vi hilse på U23 Danmarksmesteren fra i år, Pelle Køster Mikkelsen. Nu tager vi lige fat i den her førertrøje, ungdomstrøje, Tore. Jeg ved godt, det ikke var dig, der vandt ungdomskonkurrencen i går, men alligevel, det betyder vel noget at få lov at køre i sådan en trøje? Ja, det er det største, jeg har oplevet i min karriere, selvom den godt nok er til låns, men stadigvæk. Og hvordan er det med PostNord Danmark rundt? Det er jo også et stort løb for en 19-årig. Ja, det er det helt bestemt. Jeg er ovenud lykkelig for, at jeg er ude at komme med her, men det kan man vel takke sig selv på. Ja, det tænker jeg. Det er i hvert fald et godt sted at starte. Axel, hvordan med i dag? Hvordan kommer I til at gribe det an? Har jeg fat i en forkert? Nej. Ja, jamen, det er jo nok omkring Joshua, som står ved siden af, som vi går efter, at han kan holde sig inde i klassementet og forhåbentlig kører sig lidt op. Han har vist gode takter, så vi tror på, at han kan hive noget stort hjem i dag. Det satser vi på. Held og lykke, Team Coloquick! Og fra Skive og et af de gode danske hold, så skal vi en tur til Italien og et af de rigtig gode italienske hold. Og hvis man har fulgt med i PostNord Danmark rundt gennem årene, så kender man dem her, for de har været med stort set hele tiden. Og det er det italienske hold med det mundrette navn VF Group Bagnani CSF Faisane. Vi kalder dem bare Bagnani. Bagnani-holdet har faktisk 7 etappesejre her i PostNord Danmark rundt. Den sidste kom godt nok i 2014. De har også vundet løbet i gang i 1996. Fabrizio Ghidi hed deres vinder dengang. Han vandt foran en, som vi godt kender, der hedder Bjarne Riis. Og Ghidi, han var altså lige en smule hurtigere. De vandt også etappen til Holstebro i 2008. Men lad os lige se, hvem vi stiller med i dag. Med nummer 81, Lucas Colnaghi. Nummer 82, David Gaburo. 83, Filippo Macli. 84, Mattia Pinazzi. 85, Manuele Tarozzi. 86, Alessandro Tonelli. Og nummer 87, Enrico Salamkello.
nu går jeg lige ned til dig, Luca Colnaghi. You've been in this race a lot of time. Your team has been here for like 30 years. Why do you keep coming back? Yes, for example, for me, it's the third year in a row that I come here. It's a beautiful race. And we are trying to do something good like as last year. Today is the longest stage and pretty nervous stage with a short and steep climb. So we see what we can do. The most important thing is to race in the front, and we see what we are doing. You have 7 stage victories in this race in history. Do you hope for one more today? We hope. For sure we are here to try to take a victory. Every time we restart the race with this mentality, so we see what we can do. Stor tak. Giv en kæmpe hånd til det italienske Bardiani-hold. Og det som Luca Colnaghi sagde, det var altid flot at køre her. Godt løb, flotte omgivelser, og de forsøgte at vinde hver eneste dag, og det gør de også. De har gjort en flot figur for Bardiani-holdet. Jeg kigge bag scenen, hvad det var, der står en hel skoleklasse eller to derom, og der var godt gang i den, men jeg kunne ikke se helt, hvad det var, de råbte. Lad os nu hilse på Ertogs Karl Ras, et af de danske hold, som har gjort det rigtig godt de senere år. Og særligt i denne her sæson har de faktisk masser af flotte resultater. Ja, sådan som jeg lige kan tælle, så er det blevet til 8 sejre i danske løb og 5 sejre i internationale løb. Så det er ret godt gået af et dansk hold. Ja, og mens vi lige får skrevet den sidste ind, så lad os da starte fra den anden ende med nummer 151. Samlet vinder af etapeløbet Litauen rundt i år, Mads Andersen. Nummer 152, DM sølvvinder på landevej sidste år, Magnus Bach Claris. Nummer 153, Mathias Larsen. Nummer 154, Alexander Arndt Hansen. Nummer 155, Daniel Stampe. Og nummer 156, Stian Rosenlund. Og med nummer 157, Frederik Bjørn Sørensen. Mads, nu kommer jeg hen til dig og spørger, hvordan det gik vel ret godt i går, eller hvordan ser I selv på det? Ja, vi er fint tilfredse. Vi har egentlig kun trænet dagen før. Det er jo ikke noget, man kører så tit, sådan et holdløb. Så ja, taget i betragtningerne af, at vi kun har trænet det et par timer dagen forinden, så kan vi være rigtig godt tilfredse med, at Magnus kun taber 14 sekunder eller sådan noget. Så det er vi fint tilfredse med. Ja, og I slår jo også flere hold, som er... har langt større budgetter end jer og kører større løb til daglig? Ja, altså, vi står jo selv for at skaffe vores TT-cykler. Vi selv er ude og bruger vores egen penge på at købe sådan noget, og de får stillet flere cykler til rådighed og så videre med kæmpe busser og så videre. Det er selvfølgelig fedt, at vi kan være med, selvom at, vi måske er lidt bagud på nogle ting. Men det er mega fedt. Ja, Magnus, nu lytter jeg mig så til, at det er dig, der er manden for klassementet i dag. Er det rigtigt? Ja, det er nok ikke helt forkert, men jeg tror, vi er flere, der gerne vil prøve at lave et godt resultat, og når vi er i mål i dag, så ved vi mere om, hvem vi skal køre for i klassementet, tror jeg. Bliver løbet afgjort i dag, eller er der også noget med nogle bonussekunder resten af løbet? Nej, jeg tror ikke, løbet er helt afgjort efter i dag, men man kan i hvert fald tabe løbet i dag. Vi glæder os til at se, hvordan det går. Held og lykke, Ertogs Karl Ras. Næste hold er klar hernede. Der skal vi en tur til USA. Det amerikanske Pro Team. Team Novo Nordisk. Ja, og det er jo et hold, som
er etableret for ligesom at sætte fokus på, at man også kan dyrke elitesport, selvom man har en kronisk sygdom, som diabetes jo er. Alle de her ryttere, de er, har diabetes og tager medicin i forhold til det, og dyrker altså også cykelsport på meget, meget højt plan. De gør det virkelig, virkelig godt. De har også en rytter i øvrigt, han er ikke med i det her løb, men ved OL her i forrige uge, der havde de en rytter, der blev nummer 5 i sprint på cykelbanen i Paris. Det er altså flot. Nu tager vi dem fra en ende af med nummer 71, og han er bare 21 år. Mathias Kopecky fra Tjekkiet. Og med nummer 72, en rytter, der har været med 10 gange, og faktisk er den udlænding i feltet med flest starter. Han er fra Italien, Andrea Peron. Og så skal vi til New Zealand og hilse på nummer 73, Hamish Beadle. Og Italien, 22-årig Filippo Ridolfo. Og så skal vi hilse på en ung fyr på bare 19 år, Alessandro Peraccione. Og endnu en italiener, vi har tre af dem her på holdet, Antonio Polga. Og fra Storbritannien, med nummer 77, Nathan Smith. Og nu står vi over i engelsk igen. Mathias, you are doing good sprints all year, last year as well. What are your plans for this race? For the whole race, we try to do, really good, like you say, in the sprints. But I hope to have the level this year to be good today in the Vele stage. Last year I was far, but not that far. And I hope that I made a good step that this year we can do also really good today. I noticed also that you have a brother in TDT Unibet in the race this year. What have you told him about the race? Watch out. Watch out, pass på. Thank you. Best of luck. Næste hold er allerede klar herovre. Det er endnu et pro-team, og det er fra Schweiz. Det er Q365 Pro Cycling. Og de er hen og sende de obligatoriske underskrifter på, at de er med i løbet, og så kan de også få lov til at starte i dag, og det er anerkendt, at de er klar til løb, og det er de rigtige personer, der er her. De stiller med følgende rytter, nummer 61, Valder Calzoni fra Italien, endnu en italiener med nummer 62, Filippo Conca. Der har vi en belgier, Frederik Frison. Og fra Sverige er det Tobias Ludvigsson. Så har vi endnu en italiener, Giacomo Nizzolo. Og fra Italien er det Nicolo Parisini. Og fra Irland er det med nummer 67, Rory Townsend. And Rory, how did you enjoy the team relay last day? Yeah, it was good fun, really fast, so it was over nice and quickly. And were you satisfied with your performance? I think there were certain bits we maybe could have done better, but overall, you know, we made it all back safely and we're not too far off. And of course, you know, Denmark is a totally flat country. Today you're gonna drive over all the hills we have. How does that suit you? I think it'll be good. None of the climbs go too high, as you say. So the short punchy climbs is good for us. Ja, giv dem en stor hånd. Det er det schweiziske Q365 Pro Cycling. Og det som Roy Townsend her, han fortalte, det er, at de var godt tilpasset med
præstationen i går. Måske lige på enkelte steder, de kunne forbedre sig. Og så troede han faktisk, at etappen i dag, selvom vi har fundet stort set alle de værste bakker i Danmark, så passede det dem godt med nogle korte bakker, hvor man lige kunne give lidt ekstra gas opad, bare de ikke var for lange.